Tak skal du have, Bettina. 6 år gamle Erik Olsen blev født med spastiske lammelser, så umiddelbart var der ikke de forhåbninger om, at han ville få et liv præcis ligesom alle andre børn på lige fod. Men ved hjælp af et nyt dansk opfundet computerprogram, så er Erik faktisk kommet sig så godt, at han nu er i stand til at spille fodbold endda med i Sjællandsmesterskaberne. Og nu vil jeg gerne byde velkommen til jer alle sammen. Erik og forældre Eva og Torben, og så også Peder Esben Bilde. Du er leder af det center, som har været med til at træne Erik. Erik, jeg synes da lige, vi skal starte med at snakke om de der Sjællandsmesterskaber. Hvordan gik det med dem? Det gik fint. Gjorde det det? Hvad nummer blev I? Nummer 2. Og ja, godt gået. Scorede du nogle mål? Hvor mange? 1. Så har du gjort det rigtig godt for holdet der, var? Ja. Eva, du er Eriks mor. Måske kunne du lige prøve at fortælle os lidt om, hvordan det egentlig er gået for Erik, siden han er kommet i gang med at bruge det her computerspil. Der er sket fantastisk meget. Vi startede med, da vi fik ham testet allerførste gang, så kunne han faktisk ikke gå mere end 6 minutter i træk. Og nu er han oppe at løbe, i hvert fald 10 minutter, og han snakker simpelthen som vandfald, mens han løber. Så det viser lidt om, hvor meget konditionen faktisk skal flytte. Men det er ikke det eneste, der er flyttet, fordi han er faktisk også blevet rigtig hurtigt til sådan noget som at regne. Han regner stykker op til en cirka 25. Og så regner han minusstykker til omkring 10-12 stykker. Så der er sket rigtig meget. Ja, men nu må du endelig rette mig, men jeg tænker, at hvis man er spastisk lammet, så har det jo ikke noget med hovedet at gøre. Hvordan kan det være, at det også har påvirket så positivt? Det har faktisk rigtig meget med hovedet at gøre, for en spastisk lammelse sidder oppe i hovedet. Det er oppe i hjernen. Og derfor er det så vigtigt at træne hjernen. Det er faktisk hjernen. Det er ikke så meget egentlig armen eller benet, som det er galt med, som det er forbindelserne oppe i hjernen. Og det er faktisk dem, man skal opbygge. Og det er det træningsprogram har været rigtig meget med til, ud over det her byggekonditioner. Mm. Torben, kan du prøve at beskrive Erik som dreng, inden han kom i gang med det her computerspil? Han var en sød og rar dreng, meget temperamentsfuld og sådan noget, men kunne også måske have lidt tendere til at blive træt, og lidt for træt, og lidt pivet og sådan noget. Og jeg vil sige, det her program har helt klart gjort, at han holder væsentligt længere, både mentalt og fysisk og sådan noget, efter vi har kommet i gang med at træne det. Og han kan selv se af de eksempler, han siger, far, jeg kan holde meget bedre til at spille fodbold, for eksempel, efter jeg var i gang med at træne. Så det er helt klart noget, vi selv. Mm. Er det noget, du mærker tydeligt, det der, Erik, at du er blevet rigtig god, når du spiller fodbold nu? Ikke lige nu, det var der, hvor jeg begyndte at træne. Ja. Hvordan var det så? Det gik jo fint, men fast gad jeg slet ikke. Gad du slet ikke at bruge computerspillet der? Ja. Hvorfor ikke det? Fordi jeg synes, det var kedeligt, og det var for træt. Jeg var for træt. Nå, fordi du var så træt inde i dit hoved? Ja, og jeg synes også, det var kedeligt. Nå. Men nu er du faktisk glad for det, ikke? Ja, for jeg så dig smugtræne lidt før på spillet derovre, og jeg kunne se, at du var rigtig godt i gang. Er det sjovt at bruge det nu? Ja. Torben, hvad for nogle ting kan I sådan rent praktisk se, at Erik er blevet bedre til, efter han har fået den her træning? Jamen, han kan for eksempel, det ene eksempel på, han kan for eksempel, hvis vi at man bliver aldrig god til at spille fodbold, nu har vi det igen. For eksempel kan han begynde at løbe baglæns nu og sådan noget. Det var næsten en utopi, det kan man overhovedet ikke forestille sig, at han kunne komme til at gøre, for eksempel. Og det er en spastiker, der er typisk rigtig svært at koordinere baglænsbevægelser. Bare for at sige, det er bare et eksempel. Ja. Hvordan har han så lært det her med det baglæns? Jamen, blandt andet det er helt klart det her fysiske træningsprogram, som indgår i det her program, vi skal sidde og kigge på lidt efter. Og det er en af de elementer, eller nogle af de elementer, der indgår i det. Det er for eksempel, at han kan genopøve træning og genopøve musklerne og sådan noget. Han får noget fleksibilitet og noget styrke i de der ting, så bliver han helt klart bedre til det. Hvordan er det for jer som forældre at se, at han har gjort de her fremskridt, og at han nu fungerer på lige fod med alle andre? Det er simpelthen en fantastisk oplevelse. Det er som at få et nyt barn for ærende. Fordi selvfølgelig har man nogle bekymringer, når man har sådan et barn. Man er meget opmærksom på, at man hele tiden skal tage hensyn. Og det at få lov at blive en familie, som bare fungerer på almindelige lige vilkår, det er simpelthen fantastisk at få lov til igen. Vi har 3 andre børn, så vi har ligesom haft den anden oplevelse før. Ja. Men det har også gjort, at vi er blevet meget tæt på hinanden som familie, fordi vi har jo skulle arbejde på en helt anden måde. Ja. Erik, kan du selv mærke, at I er blevet gladere derhjemme, efter at du er begyndt at få det så godt? Ja. Og det er godt at høre. Det vi mærker det mest på, det er simpelthen, at han har fået meget mere overskud, meget mere energi, og vi ikke behøver at tage det hensyn, der er med, at han altid var træt tidligere, og vi som skulle være meget opmærksom. Det oplever vi faktisk ikke mere. Ja. Hvornår kunne du blive træt, Erik? Nu gaber du lidt nu, men det er vel ikke derfor. Kan du huske, hvornår du sådan blev træt, da du ikke var i gang med det her spil før? Ja, når jeg skulle lave så hårdt arbejde.
hårdt arbejde. Det vil sige, det var for eksempel, at når vi havde haft en ergoterapeut, som kom en time om formiddagen, så var det faktisk umuligt for mig at gå på arbejde om dagen, fordi Erik kunne simpelthen ikke klare en børnehavedag bagefter. Det var ikke en time. Han var brugt efter en time og lå, og ofte faldt han faktisk i søvn og sov en 2-3 timer, uden det egentlig fik konsekvenser for nattesøvnen. Ja. Så det har haft stor betydning. Han sover overhovedet ikke mere om dagen nu, og han kan klare en almindelig børnehavedag. Ja. Erik, vil du være frisk på og prøve at gå over til det der computerspil, og så om lidt så kommer jeg med over, og så ser vi, hvordan det fungerer? Ja. Er det i orden? Ja. Det kan være, at du tager din mor med over eller et eller andet. Din far må også gerne komme med, men han må også gerne blive her. Jeg bliver det. Ja. Peder Esben, kan du prøve at fortælle, hvad er det her computerspil helt konkret har gjort for Erik, som gør, at han har gjort de her fremskridt? Det har kombineret styringen fra hjernen og muskulaturen, således at Erik er blevet bedre til at kontrollere sin egen krop. Og dermed bliver det lettere for ham, og dermed undgår han den her træthed, som han har haft før. Så det er simpelthen en kombination fra hjerne til muskulatur, der bliver bedre. Neurale netværk hedder det. De bliver mere effektive, og det er det, som computerprogrammet gør. Mm. Hvor meget bedre kan I hjælpe Erik til at blive på længere sigt? Nu er han jo allerede kommet et langt stykke, så man skal jo passe på, hvad man siger, men jeg er sikker på, at med fortsat træning, ikke hele livet, slet ikke, men sådan med jævne mellemrum, så kan han fortsætte med at øge sin kunde. Allerede nu må vi bedømme ham til at blive en 20-30% bedre, end han var, da han startede, og det er jo vældig langt at nå. Ja. Kan du også mærke det, Torben, cirka 20-30%? Helt sikkert. Jeg vil også sige, for usikkerheden er jo ikke blevet nævnt før, at vi er jo helt klar til, at han skal jo starte i skole. Vi har valgt at trække ham det her år, og det har været en rigtig god beslutning. Vi har talt med nogle flere af dem, vi kender. Jeg kender os rigtig godt, og kender familien rigtig godt, der har forstand på nogle af de her ting. Det er helt fornuftigt at trække ham, men vi er fuldstændig klar over, at nu skal han bare en helt almindelig lille skole, ligesom alle hans 3 store søskende, der har kørt samme vej og i Blovstrød, så det er jeg rigtig glad for. Ej, hvor er det dejligt at høre. Ja. Men Peder, hvem kan det her program ellers hjælpe? Jamen altså på Helene Nielsen Center, som det hedder der, hvor vi udvikler det her, der er det udviklet til spastikere eller børn med cerebral parese, som det hedder. Men vi tror jo og kan se, at det kan bruges til meget andet. Altså fra blodpropper i hjernen til trafikofre, til gigtramte, til ældre for den sags skyld. Fordi det er med til at opretholde en vedligeholdelse af den kunde, du har, og forøge den, når du bruger det intensivt. Ja. Altså, hvor er det godt at høre, at det egentlig kan lade sig gøre, det her. Ja, det er meget, meget spændende. Ja, men det må jeg sige. Det er sandelig også sjovt at være med til at udvikle det og se, at det fungerer. Ja. Og Erik er jo et fremragende eksempel. Jamen lige præcis, og det synes jeg, at vi skal prøve at gå over og kigge på nu. Ja. Så nu får I lov at blive siddende, og så rykker jeg over til Erik og Eva over ved computeren. Og jeg kan faktisk smugse, at Erik allerede er gået i gang. Nå, Eva, det kan være, du skal fortælle mig. Nu kan jeg se, at han er dybt koncentreret. Hvad er det for en øvelse, Erik laver her? Ja, der er han faktisk op og ned og sidder på stolen, og det der egentlig er meningen, det er, at han skal have bolden op i kurven. Og ja, det gør han hver gang, han kommer op. Så han skyder basketbold afsted? Så meningen er faktisk, at han skal strække ryggen og få bevæget kroppen samtidig. Ja. Og er det derfor, han har det der pandebånd på? Er det for computerens skyld? Ja, det er nemlig for computerens skyld. Nu skal han så have en handske eller et bånd på, for at kunne tracke den figur, der kommer. Så skal han finde den rigtige figur, og det er så en af dem, der træner hjernen, samtidig med at den træner hånden. Okay. Fordi det er så hans venstre hånd, hvor han er lammet i, som man har valgt, han udelukkende skal bruge. Og den træner han så ved at gøre de her bevægelser? Ja. Ja. Erik, er det sjovt at gøre det der? Ja. Ja. Du er også ret god til det. Prøv at fortælle, hvad gjorde du der så? Jeg skulle bruge min hånd til at få de rigtige bogstaver ned i den der. Okay. Erik, nu skal du lægge 8 plus 2 sammen. Det bliver vist 10. Ja. Og så tager du knappenålen og sprænger ballonen, hvor der står 10 på. Og 9 plus 5. 14. Ja, flot. Så finder du lige 14 der. Godt gået. Erik, du skal have tusind tak, fordi du ville komme og vise os til dit computerspil. Nu vinker du til os på computeren. Godt. Og også tusind tak til jer, og tak for besøget. Tak.